Der er meget få mennesker, som kan prale med at have deres navn på en bil. Det er sådan Enzo Ferrari, Ferruccio Lamborghini, Ferdinand Porsche. Og nu Jan Kalmer, som jeg står med her. Jan, dit navn står bag på det, som vi jo kan se er en Porsche, men det er jo ikke sådan hele historien, vel? Vi har taget en rigtig fin Porsche fra 90, og så har vi fået den til at ligne en fra 67. Men vi har puttet en masse moderne teknologi ind, sådan så bilen er hverdagsbrugbar, men stadigvæk beholder alle de gode gamle Porsche-dyder, som vi og mange andre er så glade for. Så det er i virkeligheden at tage en 90'er, putte 2020-teknologi ind og få den til at ligne en 67'er. Der er jo flere andre, der også har været inde på noget af det her sådan amerikanske Singer, men nok den, som de fleste kender. Klassiske biler er jo steget voldsomt i værdi, men det har ikke gjort bilerne bedre. En bil fra 67 kører nu engang som en bil fra 67. Jeg tror, der er mange, der gerne vil have lukket, men de gider ikke, at bilen ikke starter, og bilen ikke bremser, og bilen er varm at sidde i, når det er koldt, og når det er varmt, og koldt, når det er koldt. Så jeg tror mere, det er det her drive, at folk gerne vil, at det skal ligne noget klassisk fra dengang, at der stadig var koldt på Nordpolen og så videre, men de gider ikke besværlighederne. Tom kom og sagde, om vi ikke kunne bygge ham en bil. Ja, der kunne jeg mærke tyngden på mine skuldre. Det var noget store sko at skulle fylde. Og han har det her syvtals fetish. Vi kalder den for 797, fordi at Tom vandt sin første Le Mans i 97 med start nummer 7. Da vi blev færdige med den, der begyndte vi at sidde og kigge, hvor mange WhatsApp-beskeder vi havde sendt imellem os, og det var adskillige tusind. Og i virkeligheden så kom Tom med sådan et godt ord, fordi han kaldte det sådan automotive haute couture. Altså det skal fuldstændig være den kundens egen bil, og eftersom alt er lavet i hånden på den bil her, så er der bare ubegrænsede muligheder. Det er svært at tage beslutningen, når man har alle muligheder, ikke? Lige præcis. Det var derfor Ford han lavede bilen i én farve. Så var det meget, meget nemt. Ja, præcis. Jeg lavede så også nogle flere jo. Ja. Altså, Ja, lad os nu se. Det er jo ultra farligt. Det er jo nærmest ligesom at løbe ind efter hoppebold i et minefelt og prøve at lave designet om på en hjælper. Der er ikke en overflade udvendigt på bilen, som vi ikke selv har lagt hånd på. Og det hele udspringer faktisk fra hækspoileren. Tom igen er en 67'er. Han er født i 67, og derfor har vi ligesom startet med at finde en fin 1967 911. Og det er ligesom det, der sætter stregerne. I virkeligheden er vi bare ude på at fortælle en historie. Altså bag ved dig står der en masse fine Porsche. Det er jo også bare historier. Nogle af dem er nye, dem kan man gå ned og slå et kryds i et eller andet konfigurator, og så går der 6-8 måneder, og så kommer den, og så er man rigtig glad for at have en Porsche, ligesom alle de andre. Vi er gået en helt anden vej. Der bliver kun bygget en af hver slags. Altså alle biler skal være unikke på en eller anden måde. Alle sammen har deres eget navn, og alle sammen får deres egen plads i vores univers. For mig har det været det her med, lad os nu gøre det så godt vi kan. Og i 1967, der vidste man så meget, i 1990, der vidste man så meget, og i 2020, der ved man en lille smule mere. Og når mulighederne var der i at gøre plads til en ordentlig ergonomi, som måske ikke var så fans vigtig i 67 eller i 90, som det er nu. Det har ikke været nemt, men du sagde det jo selv, når du satte dig ind i den. Jeg tror, det er første gang, jeg har siddet i en klasse i 11 år. Rettet sidder der, hvor du skal. Er det noget romantik, vi leder efter, ikke? Og i dagens Danmark bliver meget gjort op i kilometer på literen, eller gram per 100 kilometer, eller, og i nogle steder er der nogen, der måler i smiles per miles. Vi har talt om toms per miles, fordi det er helt utroligt så mange, der lige giver en tommelfinger, fordi de ved ikke, hvad det er. Altså det er, som du siger, den her glade bil og en fin gammel Porsche. Man ved ikke, at det hele det er topmoderne, state of the art, og det er bare super, super fint at få de her toms op. Vi har bygget på den i 3 år, og vi har i virkeligheden holdt det hemmeligt indtil i dag, hvad det er, vi har gået og bygget på. Der er de lidt trætte øjne, men ikke desto mindre, så har det været en spændende rejse. Det er sgu nok romantik. Det er ikke særlig rationelt. Det tror jeg lynhurtigt, vi kan sige, fordi der findes helt andre og meget bedre alternativer. Det kan jo altid være fornuftigt, ikke? Ja. Hvis alt andet svigter. Ja.